Is het een oven opwassen? Wat? Skal du have det, Valde? Skal du have det der? Skal du have det der? Det er gode. Ja, til dig? En snude, hvis det er en spidsmus. Ej, det var det, der var spist først, er det ikke det? Skal du ikke have det? Skal du ikke have det? Nej, du skal ikke røre det. Det er ikke så sygt. Det er ikke så sygt.